skal vi prøve at skære i et glasrør. Så er det vigtigt, at man giver den en rids hele vejen rundt, ruller glasrøret. Ind med tommelfingrene, og så knækker man. Knæk. Så kan man lige varme enderne op herinde i en flamme, for ligesom at få dem gjort glatte. Prøv at lave en pipette, og så skal vi varme glasset op. Ind i flammen, samtidig med at vi skal dreje den, så den bliver blød, og så kan vi trække lidt ud af samtidig med. Det tager lige lidt tid, inden den er varmet op. Så begynder der at ske noget. Fortsætter med at dreje. Trækker ind. Så sker der noget. Nu kan man se, at der sker noget. Pinden. Det er jo lige lidt skæv, så tager vi